huset, ikke? Så vil du nok blive scannet i dit hoved. Så er man sikker på, at der ikke er noget galt inde i hovedet, ikke også? Er det, vi gør? Alle de målinger og prøver, vi har taget og gjort på nuværende tidspunkt, de ligger alle sammen inden for normalområdet. Så foreløbig så støtter jeg mig til min teori om, at han er ked af det, og at han har nogle problemer, som han ikke lige kan overskue selv. Det var så lidt. Hej. Det at være arbejdsløs, tror jeg, for rigtig mange mennesker er en stor belastning. Det at føle, at der måske ikke er brug for en på arbejdsmarkedet, og det, at man bliver valgt fra i forhold til andre, hvis man får afslag på ansøgninger, det tror jeg er noget, der kan være med til at gøre livet rigtig tungt. Der er stor bredde i det, man beskæftiger sig med på lægeambulancen. Det er ikke kun blod og blå blink, færdselsuheld og voldsomme ting. Det kan også være mere bløde ting, man skal tage sig af. På Holbæk Sygehus skal sygeplejerske Signe og lægen Søren til at sy et kompliceret sår. Så nu begynder Søren at stikke lidt dernede. Det er jo et stort sår, der skal gives en del lokalbedøvelse. Huden er meget sej ligesom at få lokalbedøvelsen sprøjtet ind i. Så det er svært at bedøve ham, og det kræver mange stik. Det er sgu stort set ikke til at pumpe ind i den hud, fordi der er så meget spænding i vævet. Ja, han er hård ved dig. Det er så svært at sprøjte lokalbedøvelsen ind, så der faktisk kommer så meget modstand, så sprøjten og kanylen ligesom går fra hinanden. Er han hård ved dig? Ja, nu begynder han jo altså at stikke lidt igen. Ja. Jeg fik ikke særlig meget modstand på den. Altså, jeg vil tro, at du også skal have noget penicillin her, Poul. Og første dosis, du skal have, skal du have ind i et drop. Så jeg skal have lagt et drop i hånden på dig. Ja. En gang må de stikke tre forskellige steder. Så må jeg jo gøre mig umage, Poul. Ja, det må jeg så håbe, du gør. Vores patient her, han er sådan en, man kan lave lidt sjov med inde på stuen. Og han er frisk på, at både Lene og jeg også er med på det. Den ligger, hvor den skal. Den her situation, hvor huden ligesom har været skrabet helt af, er det vigtigt, at den bliver placeret rigtigt igen, og at man får fuldt huddække i det, der bliver syet. Det er jo også sådan noget macereret hud, ikke også? Det skal af. Ja, det kommer ikke til at gro fast. Nej, det skal af. Hvis man kan se, at vævet, som man skal sy i, er dødt, og som der ikke er blodtilførsel i, så kan man lige så godt fjerne det fra starten. Så nogle gange bliver man nødt til at klippe noget væk. Ja, sådan er det at være stik i randdreng for en læge, du. Det er udelukkende af hensyn til sin mand, som så hun ikke bliver for stor i det. Jeg tror, det er Sørens mål med at have vagt med mig, det er altid at få mig rød i kinderne. Det er generelt kvinderne, der bestemmer. Det er i hvert fald vigtigt at få dem til at føle det. Det er et sting til. Var det slemt med smerterne hernede? Nej. Det var værd at blive bedøvet. Ja. Efter at såret er blevet syet færdig, så skal det pakkes ind, og derefter bliver der lagt en komprimerende forbinding, som lige kan holde sårkanterne på plads og stoppe blødningen. Og lige give mig en sko på, når der lige vil stå i. Det er en dejlig måde at arbejde på i skadestuen, at man har det hyggeligt på stuen sammen med patienten og sine kollegaer. Kan du have det hele? Det skal jeg. Det skal du. Ja, tak for nu. I Svendborg er akutlæge Vibeke på nattevagt. Jeg får en melding på færdsel på en cyklist, der er væltet, og at personen er bevidstløs og bløder fra hoved eller øre. En cyklist, der er væltet og bløder fra hovedet, kan være en rigtig alvorlig melding.
Umiddelbart, da vi kommer til skadestedet, ser vi også, at der holder en bil på tværs ved fortorvet. Ja. Ja, er han kørt ned, eller? Ja, han er lige, nej, han er kørt ind i nogle unge damer der. Okay. Er der andre, der er kommet til skade? Nej, det er kun ham. Vi kørte ind i vores vogn på vejen op bakken. Og så falder han og lander på den her måde. Okay. Og han bløder ud af hovedet. Har han drukket? Ja, vi er sikre på at komme op fra Sømandens Skole, hvor vi også kommer fra, hvor der har været fest i aften. Vi har ikke været i kontakt med ham, siden han faldt. Han kørte ind i os og faldt, og så har der bare stadig været nogen kontakt, og han blev ud. Og så har han sagt lidt, så han skulle kaste op. Ja. Det skulle du ikke falde over. Hvad hedder du, Vinde? Ja. Er du vågen? Vi skal have klippet den her. Hvad hedder du, Vinde? Hej. Hallo. Jeg forsøger selvfølgelig at få kontakt med patienten for at vurdere, om han er vågen eller om han er bevidstløs. Men umiddelbart er det ikke muligt at få kontakt med ham. Vi skal have ham ind i vognen. Ja. På H.C. Andersen Børnehospital er lægen og sygeplejerske Mette ved at gøre Willum klar til en nyere undersøgelse. Det kører bare derudad. Så skal vi bare have det pakket ind. Hva? Ja, det kører. Og så skal du bare se her. Willum. Skal du se, faktisk så er nål og alt det her halløj, så er jo væk. I Willums tilfælde er det ikke helt muligt at gennemføre renografien, uden at han bliver en lille smule bedøvet, eller det vil sige, at han får lidt at slappe af på. Og der er der en procedure, der hedder, at så skal sygeplejersken fra afdelingen gå med, fordi at de i værste tilfælde kan blive så bedøvet, så de holder op med at trække vejret. Hej. Hej. På undersøgelsesstuen giver jeg Willum det her medicin, der skal gøre, at han bliver lidt døsig. Det er en slem dag i dag. Prøv lige den der. Så sidder mor med ham, og vi begynder sådan ret hurtigt at se en reaktion på Willum. Han begynder at grine rigtig meget, og altså, han bliver sådan lidt lalleglad at se på. Hvorfor bliver du ved med at kigge selv på mig? Det er godt med sådan en brænder der, ikke? Det, der sker under undersøgelsen, det er, at Willum kommer op og ligger på et bord, som egentlig er der, hvor kameraet befinder sig. Og det her kamera tager en masse billeder af Willums nyre og hans urinveje. Og de her billeder, de bliver sat sammen til en lille film, som så viser, hvordan hans nyre og hans urinveje de fungerer. Det radioaktive stof, der bliver sprøjtet ind i droppet, er ganske, ganske små mængder, og det er helt ufarligt. Det var du da bare god til, Basse. Er det hyggeligt, Willum? Han pluder, og han snakker, og man kan sådan nærmest fornemme, at kunne man forstå, hvad det var, han sagde, så ville det være sådan noget fuldemandssnak, der kom. Hvad med det? Charmer du lige lidt? Aha! Hva? Hvad så? Holder du stadig fest? Det er rigtigt. Det er klog snak. Kan du have det godt, Willum? Ja, selv tak. Ha' det godt. Tak for det. Kan du have det godt, Basse? Hej, hej. Willums undersøgelse viste, at der ikke var yderligere forværring i hans nyre, og at han stadigvæk har det godt. Hej, hej. Ha' det godt. Hej, hej. I Svendborg er en ung mand set styrte på sin cykel. Han bløder fra hovedet, så for akutlæge Vibeke er der ingen tid at spille. Så har han sagt lidt som kastet op. Ja. Umiddelbart vurderer jeg, at patienten er bevidstløs. Vi skal også være opmærksom på, at det er tocifrede frostgrader, og patienten ligger direkte på asfalten.